Jeg hedder Julia. Og jeg hedder Sofia. Og vi har lavet et program, der hedder selvfølgelig Hunde i hundelygten. Nej, det hedder altså Fis i høm. Nej, det hedder selvfølgelig Fis i hornlygten. Okay. Vi har besluttet os for at lave et program, som er rigtig sjovt. Okay. Og det er selvfølgelig os, der er med i det. Der er jo ikke flere, vel? Godt. Skal vi starte? Det bestemmer en klok. Okay. Okay, vi går i gang nu. Hallo, vi går i gang. Okay. Hvad skal vi finde på? Okay. Hej, jeg er den bedste mor, der godt kan lide at danse. Ja, dig, der slår dig ned. Det var sjovt. Jeg er bange for mig. Lille putte knytte på der. Ja, det var så. Det var lidt af det første. Nå, men vi går videre. Okay. Til det næste, det kalder vi kælgrisen. Din lille stakke. Du efterlader din mor. Se, er den ikke bare sød? En rigtig gris. Svend, jeg tror, Kristalling har lavet et æg. Et æg? Men det er ikke det at spise. Grisling er jo mor. Og så kommer du, men jeg går ind i Grisling i går. Jeg tror, Grisling har lavet et æg til, men du må ikke spise det, fordi det er lavet af plastik. Nå, ja, det kan jeg godt forstå, men jeg tror, at Grisling har lavet et æg til. Simpelthen, det er så vanvittigt, at Grisling kan lave sådan et stort æg. Ja, men altså, min grishaløjse har lavet et meget større æg. Prøv at se, den har lige lagt det her stort æg. Se, den har lige lavet det her. Jeg tror, at Grisling kommer ud med min mobil i gang. Nej, det er sgu da forfærdeligt. Ja! Nå. Men vi må videre. Ding, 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 ding. 1 time senere. Yes! Så er vi endeligt kommet hjem. Det er så dejligt. Jeg tror, Grisling har lavet en guitar nu. Det er jo forfærdeligt. Ja. Nå, men Grisling, for hvad? Jeg har ikke brug for det mere, når jeg kunne bruge den. Wow, hvad er det, der kommer ud her? What er det? Pres, Grisling. Pres. Jeg kan altså ikke få dens ægge ud. Jeg tror, jeg har fundet en rockstjerne.
skal vi til næste scene. Hvad er det nu lige, vi kalder den? Det ved jeg ikke. Måske grineren. Ja, det er en god grin. Nå, lad os komme i gang. Men grineren er desværre ikke sjov. Det er noget, vi gør, som nogle gange kommer i tv-showet. Så for eksempel, jeg siger... Ja, og ved du hvad jeg siger? Jeg siger mumse. Altså mumse og ikke numse. Mumse. Ligesom mamam. Eller mor. Altså et M og ikke et N. Så det er numse og ikke mumse. Nej, det er mumse og ikke numse. Er jeg ikke bare sjov, mand? Hvad har du gang i? Jeg sætter den her. Det er jo snart jul. Nå ja. Nå, men jeg henter lige nu. Henter du juleskoene? Nej. Jeg skal. Nogle gange, så tror man bare, at rød er den sejeste farve i verden. Men det er det jo ikke. Bobbe har det også lidt dårligt. Selv han har den kun. Jeg henter selvfølgelig. Kom her. Kun en lille bordet. Hen! Er han ikke bare den sødeste lille chihuahua, I nogensinde har set? Det synes jeg. Han skal tisse. Han skal tisse. Alarm. Alarm. Ej, skal han tisse? Han må lidt ud. Kom. Nej. Skal jeg så? Det skal du ikke. Det er ikke rimeligt. Nej. Nej. Ja. Er det ikke bare en god slåskamp? Jeg tror, jeg falder. Bare roligt. Bare roligt. Det er ikke muligt. Jeg vil snakke til mig. Det var det. Hun prikker mig i øjet. Skal vi ikke cykle? Nå ja, vi cykler selvfølgelig. 1, 2, 3 og 4 og 5. Ej, så mange benmuskler har jeg slet ikke. Jeg er altså nødt til at fortsætte showet. Okay? Hvad skal det næste hedde? Det skal hedde... Se et Go Supermodelkort, som er rigtig grimt. Se et andet supermodelkort. Se et
rigtig supermodelkort. Ja, det er også rigtig gram. Så et andet supermodelkort. Ja, det er også et rigtig grimt. Men her kommer vinderen. Det er den pæneste supermodel, jeg nogensinde har set. Den er jo mega grim, ikke også? Det ved jeg. Det er min tur til at være foran kameraet nu. Man kan ellers godt lide bamse. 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 Stop det. Au! Det var bare så. Hallo? Hallo? Det er bare mig. Du spiller kamp, Emma. Det er bare mig, Sofie. Ja, det er bare mig. Jeg hedder Sofie. du er ikke nogen, du ved. Jeg kender ingen. Kender du ikke nogen, så har du heller ikke nogen venner. Jo, jeg har min bedste veninde. Og hvem Min er bedste det? venner. Sofie, det er mig. Ja, Sofie Leval til Patty. Ja, jeg kender ikke Sofie, der er tilfældig. Så hjælp mig. Hvis I skal finde ud af, hvem der er. Hvem der faktisk. Hvem tryllestavens hår, der sidder fast i. Som sidder fast i. Men nu er det på tide, at vi laver en lille konkurrence. Med ingenting. I skal bare gætte, hvem der troede, at Jeg kom nu bare ud med Sofie L. hun var et spøgelse. Skriv det ned i kommentaren, tak. Ellers bare farvel, tak. Hej, hej, siger man bare.